I dag der skal vi køre badminton fitness. Og som I kan se, så er træningen her. Vi starter med forskellige opvarmningsøvelser. Så har vi en konditionsspil, hvor vi får pulsen op. Så går vi over og prøver nogle forskellige småspil. Og til sidst så har vi en cirkeltræningsdel. Så det er de her tre dele, det er lobby, og det bliver skidefedt. 3, 2, 1, 2. Værsgo, fremad. Jeg synes, det er rigtig spændende, og jeg synes, det giver en rigtig god inspiration til mig som træner. Og hop! Bredstående tiden, yes! Den anden side! Nu har jeg været træner en del år, og der er noget af det, jeg kender. Der er i materialet, men der er også noget helt nyt, som kan være med til at inspirere, hvordan jeg tilrettelægger træningen. Jeg kunne også forestille mig, at hvis man er helt ny, så kan man faktisk køre kortene af og planlægge hjemmefra, hvad for nogle kort man vælger at tage i brug, og så har man faktisk lige pludselig en hel træning. Godt, Andreas! Ej, okay. Selv er jeg ikke så badminton-teknisk, så jeg synes egentlig, at det er noget, alle kan kaste sig ud i, fordi det krævede ikke så meget. Der var ikke sådan nogle af spillene, der egentlig krævede sådan teknisk svære slag. Så på den måde synes jeg, at det er noget, som alle nok ville synes, der var ret interessant, og som alle ville kunne føle sig med på. Den, der vinder duellen, bliver stående og får et point til den samlede stilling. Taberen går ud og skifter med den, der står herude. Jeg tror det sjoveste var, da vi skulle lave sådan nogle småspil, hvor vi var 2-2 mod hinanden. Og så var der en sidste mand ude, hvor man talte point, fordi så fik man konkurrencegenet med. Man fik en masse fart over feltet, og der var kamp til stregen. Det var fedt. 5, 4, 3, 2, 1, og værsgo, så kører vi! Det er sjovt, og det er bare udfordrende, fordi det er mange nye øvelser, som jeg ikke har prøvet før. Så var der også det der, der var lidt sammenhold omkring det, hvor man hypede hinanden lidt op. Jeg synes, det var en super god del, det der med, at man er to omkring det. Og så, så kører man lidt, lidt sparring der. Ja. Jeg synes, det er et rigtig godt alternativ, også hvis man gerne vil have lidt ekstra end bare at spille en dubbel, hvor man selvfølgelig bruger kroppen, men her der i fitnessdelen, der får man virkelig brugt sin krop, så hvis man har lidt svært ved at komme afsted i almindelig fitness for eksempel, så er det et rigtig, rigtig godt alternativ. Og samtidig så er man bare sammen om at gøre tingene, og man spiller badminton, og der er plads til noget hygge og noget sjov, så jeg synes, det er et rigtig godt alternativ til kropstræning. Det var sjovt. Det er afvekslende. Det har jeg ikke lige prøvet før. Altså at kombinere fitnessdelen sammen med badminton. Så det var sjovt at prøve. Giv lige en anden high five. Godt trænet. Godt kørt. Tak for hjælpen.